Hej Kitchen One. Jeg vil bare lige fortælle om min juicemaskine, hvordan det står til med den. Det her, det var den gamle kop. Og så har I sendt mig en ny en. Det er noget tid siden, men I sendte mig en ny en, fordi at den her, den var utæt. Her, den går op og i af sig selv. Og så ligger den hernede. Og så den nye, det er den, der sidder her. Men der er stadig bøvl. Maskinen er tændt nu. Jeg tænder den her om. Den er tændt. Men der sker ikke noget. Der sker ikke noget, før jeg gør sådan her. Giver den et slag. Så kan den godt starte. Den holder tæt jo. Der er appelsin endnu. Men der er noget bøvl med det her magnet her. Nu kan den godt starte igen. Men hvis man tager den af og sætter den på, så giver den ikke starte, før man slår til den. Og sådan har den ikke altid været. Jeg vil bare lige høre, hvad skal vi gøre ved det, Kitchen One? Der er stadig garanti på, og jeg synes sgu, det er lidt for hurtigt, den er gået i stykker, den her. Jeg glæder mig til, at vi finder en løsning.